Mange mænd kender følelsen af halsbrand, ubehag og sure opstød. Men hvorfor sker det? Det er i virkeligheden meget enkelt. Nederst i spiserøret sidder en lukkemuskel, der fungerer som en envejsventil. Hvis den ikke kan holde tæt, kan mavesyren blive presset op i spiserøret. Her er tre gode råd, du kan prøve. Undgå stærkt krydret mad. Pas på med for fed mad. Og spis ikke for meget. Få flere råd på apoteket.dk/surmave.